Vidste du, at fremtidsforskere ikke bare mener, det er vigtigt, at dit barn lærer pensum i skolen, men at det i langt højere grad er vigtigt, at dit barn udvikler sig til at blive et lærende menneske. Et menneske, der kan lære ny information, aflære gammel information og lære ny information på ny. Det er det, der bliver brug for i fremtiden, og den kompetence hedder metalæring. Metalæring giver dit barn en særlig evne til at forstå sin egen og andres måde at lære på, og til at tale om læring, tænkning og kommunikation på et højere niveau. Forestil dig, at dit barn ikke bare forstår læring som noget, der skal til for at lave lektierne til i morgen, men at det rent faktisk er noget, der indebærer mod, beslutsomhed, fokus og viljestyrke. Det er metalæring. Og når ja, så gør det vel heller ikke noget, at forskning viser, at børns selvværd, empati og faglige niveau stiger, når de lærer metalæring. Så vil du hjælpe dit barn med at udvikle sig til at blive et lærende menneske, så lær det metalæring og følg med her på siden.